Hej og velkommen til vores podcast, hvor vi skal dokumentere et forsøg fra vores fysikundervisning om nyttevirkning. Da energi i såvel den biologiske som den tekniske verden er en kostbar ressource, har det altid været af stor betydning, hvor effektiv et levende væsen og et teknisk udstyr har været i stand til at udnytte den energi til rådighed. Begrebet virkningsgrad er en måde at beskrive forholdene mellem den udnyttede energi og den forbrugte energi. Formålet med øvelsen er følgende: at opnå en forståelse for begrebet nyttevirkning. Bestemmelse af nyttevirkningen af forskellige husholdningsapparater til opvarmning af vand. Sammenligning af nyttevirkningen for forskellige husholdningsapparater. Standardformlen, som får det hele til at hænge sammen, går ud på, at nyttevirkningen er lig med den udnyttede energi divideret med den tilførte energi. For at beregne E udnyttet bruger vi denne formel. E udnyttet lig med massen gange med den specifikke varmekapacitet gange med delta T. Her bliver der isat et barometer for at finde ud af, hvor mange watt der bliver brugt per sekund. Det kan vi bruge til at regne ud, hvor mange joule der bliver tilført per sekund ved hjælp af denne formel. Den tilførte varme er lig med watt per sekund. For at finde ud af, hvad delta T er, sætter vi et termometer i, og derved finder vi starttemperaturen. For at finde delta-temperaturen skal vi bruge formlen delta T lig med sluttemperaturen minus starttemperaturen. Ud fra vores forsøg kan vi konkludere, at der kan være visse fejlkilder, såsom termometeret. Vi kunne i stedet have brugt en temperatursensor. Vi kan også konkludere, at en kogeplade har et stort energispild, når den skal varme sig selv op, og så er der meget energi, som går til spilde. Derimod kan vi sige, at dyppekogeren ikke har så stort et spild. Her er der mindre, der går til spilde, fordi den er direkte nede i vandet. Herudfra kan vi sige, at dyppekogeren er bedst til at udnytte energien.